serveren kan holde her. Der kan holde 30 biler her. Det er så Willys supermarked i Paleto Bay. Der kan man se også kravle op, og så med det simpelthen så for langt, må gå herop igen og redde rundt. Lave en video, der hedder Walk Around den Paleto Bay. Brug en dag heroppe, der er skønt. Men det er en del af de der hus, der er her, så lad os gå den anden vej rundt. Nå, det var fint nok, at vi startede byen og kørte taxa herop. Og været lidt rundt i Paleto Bay, så det er fint nok. Solskin og sådan. Der er noget video, jeg sidder og laver jo på dansk også, så det er fint nok. Jo. Så det er selvfølgelig dårlig kvalitet og sådan noget, men jeg er så der er jo mokko til det. Der er jo mit krakelerede liv der. Discount Store. Jeg er ikke færdig med at kigge på det, den side her. Der ligger så forskellige butikker her. Jeg skal lige ud og lense igen, for jeg drikker altså en masse cola og saftevand og sådan noget. Det skal jeg altså ud igen også. Og man kan så også gå rundt og sådan noget, lige få dem til at stoppe. Godt gå herind, jeg gør der. Det er en meget fin lille gyde her. Her kan man også holde bagved. Nej, det er tekster, der er meget fint. Det er da ikke dårlige tekster på min computer. Det kører bare ikke så godt selvfølgelig. Men der er så også 16 GB ramme den her. Og 4 GB grafikkort. Så må godt stoppe. Nej, jeg må godt stoppe, fordi jeg skal ud i lens. Det er flere minutter siden, jeg har stoppet med at trykke på noget. Lige får dem herude at stå. Det er kun lidt frem. Så kan den stå og klo her. Lidt længere frem der. Så kan vi kigge på Willys. 2 minutter, 2 timer, 6 minutter. Åh, så bliver det cola der. Ej, der er sådan set kun 10 minutter tilbage. Nu klokken er altså 5.
så er jeg tilbage. Og lige kigge, hvad der sker med det opluk. Der er ikke så meget, der er kun 20 uger tilbage. Så jeg gider ikke at flytte rundt på det kamera. Det er 76. Det er 77. Hvor er det 77, så? Det er så offentligt. Den er så ikke på min playlist. Super fjert. Jeg må sidde og rode med dem lidt. Fordi jeg er træt. Der er for mange videoer, tal og numre og sådan noget. Jeg kan ikke huske det. Der er jo 10 videoer, der åbner igen her. 77, nu så 78. Altså 78 uploader stadigvæk. Og analytik. Jeg har mest visninger. Visninger er blevet nærmest halveret. 6.000 visninger der. Og jeg vil rette på. Ja, 48 timer, 7.000 visninger på ordentligt, det er 3.500 visninger på en. Det kan man altså ikke leve af som YouTuber, men der er jo stadig mange. Der er jo stadig mange, hvis 5.000, ens video bliver set 5.000 gange hver dag. Selvom det ikke er meget på YouTube, så er der stille, det er stadig meget, synes jeg. 5.000 gange nogen, der har kigget forbi ens YouTube-kanal. Men det er jo kun 160.000 visninger om måneden. Det kan man altså ikke leve af. Nu skal jeg lyse også. Hvis jeg står. Jeg skal lige være lys, så han står stop på den der. Det er det godt. Jeg lige være lys. Jeg har måske høfeber. Eller støvallergi eller alting. Alle tre på en gang. Jeg har både pollenallergi og støvallergi og alt muligt andet der. Høfeber, pollenallergi og støv. Så har jeg røget 30 års cigaretter. Så min lunger har nok ikke så godt. Nej, så skal vi lige over, så er der også hus på den anden side, så den der byggeplads igen her. Men vi har simpelthen ikke så må lige gå igennem her igen. Og så gå ned af den her gade, bare på den anden side, må lige gå igennem her. Men den kører ikke så godt nu, du ser, han går som om han har okay modstand. Den kører ikke så godt lige nu, computer. Men er 2 timer og 12 minutter, så vi skal stoppe videoen snart på minutter, så skal vi finde et sted, jeg kan stå op på hjørnet. Nej, jeg skal ned og stå i hovedgaden, jo, fordi jeg kan stå op på hovedvejen. Men jeg vil godt lige ned her, jeg tror ikke vi kan nå det. Så hvis jeg nu havde noget, jeg ville gå hurtigere, hvis jeg havde en normal computer. Ej, nu kører den i hvert fald rigtig dårligt, men også fordi jeg optager det der game video. Plus jeg uploader både samtidig, plus GTA kører også på samme D-drev. Jeg både optager på D-drevet og uploader 72 GB på D-drevet, plus jeg kører det her spil på D-drevet. Der er tre ting, der foregår engang, plus det
kan den altså ikke rigtig klare det. Jeg har så været hernede her. Hvis du nogensinde kommer forbi her, så har jeg gået her på video. Den er optaget 2 timer og 14 minutter. Så stop om 4 minutter, så lige har 1,5 minut til lige sæt kameraet op og sige hej og afslut. Hvis jeg kan ikke komme op, så skal jeg hele vejen rundt, så skal jeg ikke komme op her. Jeg kan styre manden. Jeg har trykket på space for hop, så nu vil han hoppe de næste 10 gange. Det skal han ikke gøre lige nu, fordi jeg skal have ham stoppet. Vi kan simpelthen ikke nå at komme rundt om hjørnet, tror jeg. Jeg tror også, der er en hegn her. Lad os gå ud her. Lad os bare dernede, så til venstre rundt om hjørnet. Vi kan ikke nå det på 3 minutter, tror jeg. Krydset. Der har vi en kat. En lille sød missekat. Der er jo GTA 5. Nu ved jeg ikke. Nej, jeg vil ikke sparke, fordi så kan en bil. Det kan også godt være, at jeg angriber bilen jo. Ellers kan man lige låse til kassen. Det kan jeg selvfølgelig ikke på at gøre i virkeligheden. Jeg kan godt lide katte og hunde og sådan. Jeg skal lade os stille os herhen. Jeg har tænkt mig lige været ind og kigge bag huset. Ikke til mere tid nu. Vi må lige stille os her. Yes, der er 10 minutter og 5. Det er mig her. Der er super lækkert vejr der, som sommerdag. Man kan sidde på café og spise burger og sådan noget. Det her kamera er opladt. Så tænk mig lige at tage en pause. Og skal vi optage videre på det her. Lige tage en pause. Tømme hukommelse. Det er så sygt del igen på det her. Men alle delene op. Og så lige tømme hukommelseskortet. Og begynde at uploade de her 7. Inden jeg går. Fordi så lader jeg det her kamera op. Og så bruger jeg så det der. Og så optager jeg 1,5 time. Og så er der kommet strøm på det her igen der. Så kan jeg ikke spise så meget mad i dag, det er kun fint. Jeg skal varme mig på fredag. Der er sådan en bolle, jeg kan riste. Og så kan jeg spise videre det der æblemos. Der er pikantost og lavpostej og sådan noget. Jeg kan også godt tage de pærer. Der er 2 pærer tilbage. Jeg kan tage den der op, så du skal have den her. Og så den der. Den der kan smides ud. Jeg skal stoppe videoen.